Hej så alle sammen, er I fresh? Glæder jeg til på torsdag, der er forestilling. Det bliver mega fedt. Hvordan føles det at være med i bandet? Jamen, det føles super fedt. Altså... Cornelius og... Hvor blev du af? Hvad er det, du hedder? Dagli. Ja. Er det ikke et pigenavn? Det er også en pige. Skal vi klar nu? Det var flot, at I kunne bare se. Årets event. Det er årets event på Rødvang Skole. Det bliver mega nice.